Hej, Vibeke Frelling her, og velkommen til den her video og eller podcast om metalelementet. Den her video om metalelementet vil fortælle dig sådan nogle af de væsentligste ting om selve det her element, som er en del af 4 andre elementer, og som udgør en grundtænkning i Qigong og i den traditionelle kinesiske medicin. Og jeg vil starte med at dele min skærm. Så hvis du lytter herunder til det her under podcast, den podcast, der hedder Qi, fokus på din livskraft, så vil du ikke have dias, men jeg skal nok sørge for, at der er link, så du kan se dias også et andet sted. Metalelementet er knyttet til den årstid, der hedder efterår. Og nu har jeg delt et nyt billede, som rummer nogle flere indtryk, kan man sige. Som bevægelse er metallets bevægelse en kondensering, altså en koncentrering. Det er også en nedadgående bevægelse. I midten er der en trane, og den vender jeg tilbage til. Men der er også organerne lunger og tyktarm. De her lunger og tyktarm har nogle følelsesmæssige tilstande, som er særligt knyttet til dem. Til lungerne er det sorg over for venlighed. Til tyktarmen er det stagnation over for lettelse. Som sans, der er det lugtesans og følesans, der er knyttet dertil. Det er som, hvad kan man sige, ikke organ i kroppen, men kropsdel af det næsen og huden. Og næsen kan vi lugte med, så det giver jo rigtig god mening, at det er vores lugtesans, der er den primære sans, som stimuleres og stimulerer det her metalelement. Og huden, det er den, der står for vores følesans, som er den anden sans, der er knyttet til det her element. Så hvis vi taler smagssans eller smagsoplevelser, så er det chili, der aktiverer og stimulerer metalelementet. Og ud over næse og hud, så har vi håret også som kropsdel. Det er jo, hvad kan man sige, nærmest en forlængelse af vores hud og en væsentlig del af vores følesans. Nogle gange mærker vi jo noget på håret, eller hårene rejser sig, og så kan vi mærke, når vi rører ved et hår nede i huden, så stimuleres huden også. Så derfor er hårene også en del af den her med kropsdelene. De muskler, der er knyttet til metal og efterår, det er musklerne omkring brystkasse og lår. Det her med sorg og venlighed i lungerne, det vil jeg gerne tale lidt om. Lungerne sidder i vores brystkasse, og vores brystkasse er egentlig konstrueret, sådan at den kan have sådan en blæsebælfunktion. Den kan udvide sig, og så kan den tømme sig. Og når den udvider sig, så er det lidt ligesom, når vi har sådan en blæsebæl, vi fylder med luft, og så skubber vi den sammen, lidt ligesom en harmonika. Og så når vi blæser med blæsebælgen, så blæser vi ind på flammerne, så de ikke går ud inde i brændeovnen for eksempel. Når vi har den her blæsebælfunktion i brystkassen fleksibel, så kan vi faktisk fylde vores lunger og vores indre rum, som hele brystkassen er, og lungerne. Det kan vi fylde, og på indåndingen trækker vi qi med ind. Vi trækker også ilt med ind. Og på udåndingen, på en almindelig udånding, så giver vi også afkald på noget af vores qi, men vi giver især afkald på vores kuldioxid, altså kultveiltene. Den syre, som ellers kan ophobe sig i kroppen. Så den der fylde og tømme funktion, som brystkassen har, betyder, at vi har en vekselvirkning inde i vores lunger. Vi har hele den her udvidelse, hvor vi fylder vores indre rum. Og så skal vi også kunne tømme vores indre rum. For har vi ikke både den fylde og den tømning, så er der jo stagnation. Og det er det, der viser sig i tyktarmene. Når vi ikke har vekselvirkning, når vi ikke kan både tage ind og give slip,
så går tingene i stå. Lad os kigge lidt mere på det indre rum. Vores indre rum er vores indre personlige og følelsesmæssige rum. Det er den plads, vi giver til os selv. Som forudsætning for, at vi også kan tage den plads i verden, som er vores. Så vi ikke bliver klemt af andre mennesker eller af livsomstændigheder, som er uhensigtsmæssige for os. Men at vi kan fylde vores indre rum, være venlige og tålmodige og nænsomme og kærlige over for os selv. Og så kan vi stå i verden og give slip på det, som vi er færdige med. Hvis vi for eksempel har oplevet noget, der fylder os med sorg, eller savn, eller tristhed, så har vi brug for at være medfølende og omsorgsfulde over for os selv. Som en forudsætning for, at når vi har givet os selv den omsorg, så transformerer vi den her følelse af sorg og savn og tristhed til, at vi med venlighed kan være venlige over for andre, når vi har den engagerede medfølelse af, at vi har oplevet noget selv, der har fyldt os med sorg, savn og tristhed. Og vi kan sætte os ind i, hvor forfærdeligt det må være for den anden, så vi kan rumme, hvor svært det er for dem, uden at tage det fra dem, men vi kan rumme det sammen med dem. Vi kan være nærværende sammen med dem, mens de gennemgår noget, der er så svært. Pludselig er den venlighed ikke bare noget, vi viser os selv, men noget, vi emmer af i vores medmenneskelige rum sammen med andre. Vores nærvær bliver en venlighed for andre mennesker, som skaber den der lettelse, at de kan være med sig selv, med deres smerte, sammen med andre. Vi kan være sårbare sammen. Det giver os en styrke. Det gør også, at vi fra tyktarmene, som jo egentlig er der, hvor vi trækker det sidste væske fra det, som skal udskilles. Hvis det bliver for længe der, så begynder det at stå og gære, og det skaber nogle problematikker i vores krop. Vi har brug for at have et naturligt flow, hvor vi giver slip på det, som vi er færdige med jævne mellemrum. Fordi det giver os en oplevelse af lettelse. Og når vi oplever den her engagerede medfølelse, den her venlighed, så oplever vi lettelse, og så kan vi nemlig give slip. Så giver vi slip på sorgen, savnet, tristheden. Det transformeres simpelthen til medmenneskelighed, altså den engagerede medfølelse, den venlighed, som får os til at ånde lettet op. Brené Brown, som er forsker i sårbarhed, taler rigtig meget om den her sårbarhed, som er følgesvend med mod. Så det at være modig til at være sårbar, betyder, at du for at kunne være modig, er nødt til at stille dig sårbar. Så det er sådan en dobbelthed, der er super, super vigtig. Men det betyder også, at når vi er det sammen, og når vi deler det, som er sårbart, og typisk alt det, som føles svært, så bliver vi i stand til sammen at skabe et fælles rum. Det vil sige, at vi får lavet nogle meningsfulde relationer, som hun taler om. Så det er det, vi gør blandt andet med det her element. Lad os kigge lidt på tranen. Tranen er nemlig repræsentant, hedder det, for fred og kærlighed, ære, hengivenhed og lang levetid. Og man kan også fristes til at inkludere magt med noget og mod gennem sårbarhed. Tranen er en af de mest elegante fugle, og den sætter af fra jordens soliditet og løfter sig derefter op og flyver ud over alt det hverdagsagtige. Det vil sige over alle de der banale trivialiteter, som hverdagen også kan handle om. Den kan nærmest ride på bølger, om det så er luftbølger eller chi-bølger. Det er lige meget. Men den er i stand til at spare på sin energi, mens den for eksempel flyver på træk mod syd. Og tranen er et af de dyr, vi efterligner, når vi for eksempel laver noget qigong. Og når vi efterligner dens mobilitet,
og fleksibilitet i skuldrene for eksempel, så giver det også en styrke og parathed og balance, fordi det jo faktisk træner vores blæsebælområde. Og hele det at træne det her blæsebælområde er også der, hvor vi med de her elegante bevægelser som tranens vingespand og det at flyve som tranen ligesom kan illudere, det er, at vi åbner både vores hjerte og vores lunger, vores indre følelsesmæssige rum og hele vores evne til den her engagerede medfølelse. Og det vil sige, som tranen, der flyver der højt oppe på himlen, så er vi i stand til at se verden fra et nyt perspektiv. Vi bliver sådan nærmest en verdensrejsende. Så vi legemliggør dens energi og smidighed og skaber ynde og ro i krop og sind. Og den her måde at forholde sig til tranen som en repræsentant for vores metalelement, som jo netop handler om klarhed, orden og struktur. Det handler netop også om, at vi ligesom tager det væsentlige og forholder os til det. Så når vi flyver os op over banaliteterne og kigger ned på dem, så er vi ligesom i stand til at skabe den orden og den klarhed, der gør, at vi kan sige, det er det her, der er det vigtige. Og det vil sige, hvis de livsomstændigheder, vi er i, ikke giver os det, vi ønsker os, så kan vi flyve til bedre steder. Så vi hæver os simpelthen over for eksempel smålighed og trivialiteter og flyver til de bedre omstændigheder, som vi drømmer om at være i. Yes. Så nu vil jeg stoppe med at dele den her skærm. Og så vil jeg endnu en gang sige, det er langt fra fyldestgørende. Men det giver dig måske en indikation af, hvor meget der ligger i tænkningen om de her elementer. Og også de dyr, der knyttes til. Der kan være andre dyr, der knyttes til de her elementer. Fordi man kan lægge fokus på forskellige kvaliteter, og derudfra vælge et andet dyr, som også har de kvaliteter. Men summa summarum er om de her 5 elementer, at de er utrolig fascinerende at arbejde med, når man arbejder med Qigong. Især hvis man interesserer sig for andet end bare det fysiske aspekt af Qigong, altså bevægelserne. Men at man har fokus på hele transformationen af energi, altså den indre alkymi, som det også kaldes, når vi arbejder med transformation af Qi og forandre energien fra et element til det næste. Og det er måske lettere at begribe, forstået ud fra årstidernes skiften. At vi ved jo godt med årstidernes skiften, at det er det, der danner et år, at vi har været igennem alle årstiderne. Så den her cirkulære, den her kontinuerlige transformation, som vi egentlig er i som mennesker, er netop det, som de her elementer viser så smukt. Og derfor så er de ikke at forstå som afgrænset på anden måde end den afgrænsning, som også findes som en regnbue. Der er de her flydende overgange, hvor aspekter fra flere elementer vil være til stede. Så jeg håber, jeg har kunnet inspirere dig lidt, og skal nok sørge for, at der ligger links, som du kan læse videre, se videre, fordybe dig videre i forhold til. For nu vil jeg i hvert fald ønske dig en fantastisk resten af din dag. Det fortjener du, uanset om du har været med her på video eller på podcast. Tak fordi du var med, og tak for nu. Ha' det fantastisk. Det fortjener du.